Og gerne tage billeder og optage. Det plejer vi at sige, at man ikke må, men her må det. Jeg er i gang. Jeg vil gerne have et selfie. Det skal bare ikke ud og lægge alle mulige steder på OnlyFans. På Facebook og Jeg lægger det på. Jeg er ikke i vejen for jer, vel? Nej, næsten ikke. Havde du nu lugtet lidt bedre, så... De fangede han overhovedet. Nej. Man hører ikke kalde ind. Nå, jamen, man kan komme ind med eksamen. Jeg har da det jo. Og så kan man jo gå hen og give hånd til sensor. Det synes jeg er en god idé. Så hvis du så ikke kan huske, hvad man hedder, så ved jeg godt, hvad klokken er slået. Når han nu kommer ind og siger, det kan jeg ikke huske. Nej, skide nu med det. Det kan du så være glad for, så kan det være, at du får Frederik. Det kan du blive glad for. Nå, I kommer ind, og så ligger der nogle spørgsmål. Jeg siger selvfølgelig ikke, hvad det er for nogle spørgsmål, hvor de er henne, eller noget som helst. Jamen, som eksempel, der kan være noget med, hvorfor bruger vi stjerne trekant? Der er jo stadigvæk noget, I skal svare på. Trykknappernes farver kunne være et spørgsmål. Og jamen, det er jo egentlig at henvise til 60204, I må gerne slå op. Vi behøver ikke kunne dem uden ad, men det er der ved at tro, de kan. Ellers så siger jeg bare, at det står i 60204, og hvis der er bare det mindste i tvivl, så slår jeg det jo op. Der kommer nok et enkelt spørgsmål om Ohms lov, altså ulig ærgerning. Effektformel støder I ikke på. Der kommer heller ikke AC. Jeg kan godt finde på at spørge, hvad er det, der sker med en spole ved AC? Og der kan I jo huske formlen. Den vekselstrømsmodstand i en spole. Det er den der med 2 piger fra landet. Så jo højere frekvens, jo større bliver modstanden i en spole. Og så har spolen jo en ulempe, når man slukker på den på grund af magnetfeltet rundt om den, som jo egentlig er en form for mekanik. Det kører videre, så det når at generere en spænding i lederen eller i spolen. Så den kommer altså lige at sparke bagud med sådan en ordentlig en sted mellem 6 og 10.000 volt, måske endda helt op til 15. Men du skulle ikke kunne huske selve formen? Nej. Kan I ikke huske 2 piger fra landet, og det er sådan noget, hvis jeg synes, der er brug for den, så nævner jeg den måske, og ja, det kan også være, I kan huske den. Det er ikke noget, der har betydning, om I kan huske den eller ej. Det er bonus. Jo, det kan jo være, at hvis jeg stod og var i tvivl, men nu skal jeg jo ikke give karakter derinde. Hvis jeg stod og var i tvivl, om det skulle være 10 eller 12, så kunne det være sådan en detalje, der siges, man så huskede formen, så får man 12. Man kan også få 12 uden at huske formen. Men igen, det er bestået, ikke bestået. Så I skal jo kun ind og have 02 i princippet. Nå, men ellers så fortæller I jo en bitte historie om, at vi har fået til opgave at lave den her grusgravstyring. Problemet derude, det er, at når de læser grus af eller sten af på det bånd, der transporterer op til stenknuseren, kommer der en gang imellem, at stenene er så store, at de kan ikke gå ned i knuseren, og så blokerer de maskinen. Så dem vil vi gerne have pillet af på båndet. Og derfor har vi lavet en styring, der detekterer stor sten, og som så skubber cylinderen, eller skubber stenen af ved hjælp af en trykcylinder. Vi har så snydt en lille smule, for vi har ikke hele grusgraven herinde, så den der knap til at fortælle, nu kommer der en stor sten, der har vi bare sat en knap derinde, til at lade som om det er en stor sten. Ellers, selve styringen, jamen den er indkapslet i en grå kasse, selvfølgelig for at beskytte komponenterne mod støv og fugt. Det er jo en grusgrav, så støv vil der være noget af. Så kan I sige lidt om, hvor den sidder hen af hensyn til vand. I kan fortælle en lille smule, hvis I husker det her omkring IP. Det er der nok også et spørgsmål, der går på, hvad er IP-klasser for noget. Sjovt. Men ellers er det lukket ind for at beskytte mod støv og vand, og selvfølgelig også for at beskytte imod, at vi kan stikke fingrene ind i spændingsførende dele. Det kalder vi direkte beskyttelse. Herom, der sidder der en hovedafbryder. Det er rent sikkerhedsmæssigt, så vi kan slukke for styringen og for transportbåndet, hvis der kommer nogen og skal reparere på det.
Så er vi sikre på, når vi står med fingrene ind, der ikke er spænden på, vi er sikre på, at der ikke er nogen, der kommer og starter anlægget. Og hovedafbryderne er indrettet, således at man kan sætte en hængelås i. Så når jeg skal reparere, så sætter jeg min hængelås i her, og så sætter jeg lige en mærk, find reparerer anlæg, eller find arbejder på anlæg, og mit telefonnummer. Så kan de ringe til mig og sige, er du snart færdig? Og så kan jeg sige, nej, det tager 2 dage. Så ved man ligesom, hvad man har at forholde sig til. Så kommer Jesper, og også vil reparere, så sætter han hans hængelås her ved siden af min. Fordi når jeg så er færdig, så kan jeg ikke gå hen og starte det, mens Jesper han sidder nu på båndet. Så er jeg nødt til at ringe til Jesper og spørge. Så der er faktisk plads til en 3-4 hængelås her, og man kan endda få en anden ordning at sætte i, der kan tage op til 8 hængelås. Ja, så er der forhåbentlig ikke flere, der arbejder. I princippet, så kunne den godt erstattes med et C-stik. Det ville være nok, der sidder et C-stik. CE-stik. Altså de hedder jo CE-stik, men det er så svært at sige, så vi kalder de der røde, dem kalder vi bare C-stik. Så bare den kan rives fra, og igen vil løbe rart, men så lige på en eller anden måde kan gøre den fast et sted, så der ikke er nogen, der sætter kablet i. Så har vi nogle trykknapper til at betjene udstyret. Nødstoppet hernede, det er jo den vigtigste af dem alle sammen, så det er jo ofte en farlig situation, så kan man meget let slukke for den. Derfor skal den også være udformet, så den er nem at ramme. Derfor har den form som en paddehat eller en svamp, hvad I har lyst, så den er nem at ramme fra alle sider af. Kan tages, hvis højden passer med et knæ eller en skulder eller noget andet. Skal være rød, og den skal sidde på en gul baggrund. Det må godt være en del af et kabinet, der er gult, men der skal være de 2 farver, rød og gul. Og det skal være sådan, når man trykker den ind, så låser den fast, og man skal komme og gøre noget aktivt, som i det her tilfælde dreje den, for at få den ud igen. Trykknapperne heroppe, jamen farverne det er efter DS6280-1. Der kan man slå op, hvis man vil, eller man kan slå op i jeres rapport, hvis I har det. Hvid, det er den foretrukne farve til startknapper. I princippet må man godt bruge stop, men da det her er en foretrukne farve, så overholder vi selvfølgelig det. På samme måde er den sort stop. Grå indgår også i de der 3 knapper, der kan være start-stop. Den vil jeg så foretrække at bruge, hvis det havde noget, der skulle jogges. Altså hvor jeg sådan lige står og drejer et eller andet helt op ved at trykke den flere gange. Men ellers er det hvid, sort og hvid. Den kan også tolereres med grøn og rød. Men rød er klart advarsel. Så den må kun bruges til stop og til nødstop. Eller som her en lampe, der fortæller, at der er en alvorlig fare. Altså nogen har trykket på nødstop. Den blå knap, det er reset-knappen. Blå, det er til alt, hvad der skal stilles tilbage. Så derfor maler jeg det hele blå herude. På fredag, I skal stille tingene tilbage. Den kommer vi lidt tilbage til, når vi kommer ind. Der er en rød lampe, der indikerer, at nødstoppet er trykket ind og ikke er frigjort. Og den gule lampe fortæller, at motorværnet, maksimalafbryderen, er udløst. Du ved jeg ikke, hvad I har opfundet, for der kan godt være nogen af jer, der har lagt flere fejl ind på den gule lampe. Men det er en mindre fejl. Måske en fejl, som anlægget godt kan køre videre med, indtil den bliver repareret. Så har de sat en drejeknap på, den kan jeg ikke snakke om. Og hvis I er vågen, så husker I lige at slukke hovedafryderen, inden I lukker skabet. Jeg har nøglerne til skabet, skal jeg nok sørge for at have herinde. Når vi kigger ind i skabet, så sidder der jo alle de komponenter, vi har brugt heroppe. Nu sidder de ikke i samme rækkefølge, som jeg er vant til, og vi tager den bare fra en ende af. Det første, der sidder heroppe, det er vores PLC. Det står for Programmable Logic Controller. Og alt, der har noget med relæstyring at gøre, det kalder vi jo 01. Nu prøvede jeg fuldstændig.
logik, det er det, der har med relæstyring at gøre, fordi logik kan være 0 eller 1. Kontaktorer, relæer kan være tændt eller slukket. Og det er i bund og grund det, PLC'en kan. På baggrund af et eldiagram har vi lavet et ladderdiagram, som er et programmeringssprog, og egentlig lagt diagrammet ind som software op i PLC'en. Det vil sige, at PLC'en har brug for nogle signaler, for eksempel herude fra vores trykknapper, fra andre komponenter herinde, der siger, nu må du køre, nu må du ikke køre. De går til indgangen på PLC'en, så sker der en databehandling ind i softwaren, og så har den nogle udgange, som så går ned til kontaktorerne og styrer, hvilke kontaktorer, og for den sags skyld magnetventil, der må tænde og slukke hvornår. Så ledningsnettet herinde er simpelt. Det er PLC'en, der styrer det hele. Og der er flere forskellige programmeringssprog, man kan arbejde med. I har lært ladder. I kommer videre med funktionsblokker og skrift og sådan noget. Klemmerne, jamen dem heroppe er jo lidt uinteressant, for det er jo i bund og grund bare nogle kronmuffer, der bliver brugt til at samle to ledninger. Den, der sidder hernede i bunden, det er jo så forbindelsen mellem vores styring og motor, ventiler og sådan noget, alt det, der sidder uden for skabet. Vi sætter altid en klem, hvor der er kabler, der går ind og ud af skabet. Den her op i daglig tale. Hvem har lavet den her styring? Ja, Christian og Max. Nu er det oppe. I daglig tale, der bliver den tit kaldt pilsen, fordi det er pils, der nok er lidt det dominerende, men det kunne lige så godt have været en Schneider eller Omron eller et eller andet 17 andre fabrikater. Det er et nødstofsmodul eller et sikkerhedsmodul. Vi har lavet en risikovurdering, hvor vi har fundet ud af, at maskinen er farlig. Man kan få revet en arm af, man kan egentlig også blive slået ihjel, hvis man er uheldig at komme i klemmen derude. Og det kan i bund og grund ske hver evig eneste dag. Så vi har fået besked på at finde, at vi skal gå efter, det skal blive kategori 3. Ellers kan man sige, at styringen her er nok farlig nok til kategori 4, men så skal der laves betydeligt mere sikkerhed. Men derfor har vi sat pilsen eller nødstofsmodulet i. Så den er sådan set kommunikationsledet mellem selve nødstofstrykket og styringen. En af kravene, det er, at nu sidder der 2 kontakter, og ikke kun 1 hernede på selve nødstofstrykket. Og de skal begge 2 virke. Hvis bare en af dem er i stykker, så stopper den der og slukker for maskinen. Jeg har haft elever, der står og siger, at hvis bare en af dem virker, så er det nok. Nej, det er sikkerhed det her, så de skal virke begge 2. Når den første af dem går i stykker, så skal det repareres, inden vi kan komme videre. På samme måde, så skal vi have trykket på reset-knappen. Hvis der har været trykket på nødstop, så vi først løsne den, så skal vi trykke på den blå for at reset nødstofsmodulet. Og det vil vi kunne se heroppe. Kanal 1, kanal 2, det er de 2 forskellige kontakter hernede. De vil blive tændt, når vi har trykt reset på den blå knap. I det vi trykker reset, der er reset-knappen forbundet i serie med en brydekontakt på de 4 kontaktord, der sidder herinde. Så den går også ind og ser, om de er slået fra. Hvis de på grund af slid, snavs, varme af en eller anden grund ikke vil give slip, men har sat sig fast, så kan vi ikke resette den igen. Igen, vi er tvunget til at fejlfinde, før vi overhovedet kan komme videre. Så hopper jeg lige ned til den her nede, strømforsyningen. Vi arbejder med 24 volt DC i de her styringer, og det gør vi selvfølgelig, fordi 24 volt, det siger sig selv, er noget billigere end 230 volt. Ja, du har sagt sikkerhed, Finn. Ja, og det er ret sikkert, jeg spørger, hvorfor kører jeg med 24 volt, og I behøver bare svare et ord. Sikkerhed. Og det ligger jo i luften. 230 volt, det er farligt at stikke fingrene i. 24 volt, det er relativt uskadeligt. Der er ingen speciel grund til, at vi arbejder med DC. De her strømforsyninger, de afgiver bare DC. Og det er jo ikke
Det er en gammel transformator. Det er en switch mode strømforsyning. Det kan Anton godt lide at få og det er en speciel teknik, hvor man egentlig hakker den indgående spænding op i en højfrekvent firkantspænding, man så kan transformere. Så ensretter man den igen og får den ud. Det gør, vi kan arbejde med betydeligt mindre transformator. Det vil være fint i Brasilien. Så ved I lidt om, hvad en switch mode er, uden at skal uddybe. Strømforsyningen, den er beskyttet med 2 sikringer. Der sidder en sikring hernede på 230 volt siden. Den beskytter egentlig nettet mod, hvis der sker en kortslutning ind i strømforsyningen, så vi ikke pludselig er helt ude i vasteskabet eller kabelskabet og tage en sikring. Det kunne sådan set godt, hvis vi skulle udløse en 125 ampere sikring ved en kortslutning derinde, så kunne det godt gøre, at skabet kommer ud. Der sidder også en sikring heroppe på 24 volt siden. Den sidder der selvfølgelig for at beskytte strømforsyningen mod en kortslutning ude i styrkredsen. Men lige så vigtigt, nu har vi snakket om direkte beskyttelse ved at kapsle ind, så har vi en indirekte beskyttelse. Fordi hvis det er en 24 volts ledning, der falder ud og rører ved kabinettet, så bliver kabinettet jo spændingsførende, men kun med 24 volt. Jordledningen. Vi har jordet hele skabet, også af sikkerhedsmæssig grund, og jorden er forbundet til minusledningen. Så hvis plussen rører ved et kabinet, der er tilsluttet minus, så springer sikringen op. Og ved 24 volt er det jo ikke, fordi vi er så bange for berøring. Det vi er bange for, det er jo, at sådan en løs ledning, den lige forvilder sig ind i den klemme der, så trækker den her kontaktor i utide. Så det er egentlig mest af hensyn til et utilsigtet start af maskinen, vi er bange for det. Men ledningen har nok rørt pladen først, og så taget sikring. Så kommer vi til kontaktorerne hernede. De 2 første, det er for at motoren både kan køre frem og bak. Så der er i den ene kontaktor, der går de 3 faser direkte igennem, og i den anden, der har vi byttet 2 faser. Det er simpelthen måden, man får motor til at køre frem og bak, bytte 2 faser rundt. Der er lavet en gensidig spærring mellem de 2 kontaktorer. Det er faktisk programmeret ind op i PLC'en, men PLC'en skifter så hurtigt, at der kan nå at gå kub i det. Så enten skal man lægge en timer ind, der lige giver lidt tid. Her har vi simpelthen valgt at lave en elektrisk gensidig spærring, så frem skal slå fra, inden bak overhovedet kan koble ind. Det skal være slået helt fra. Kontaktorerne, jamen de omsætter det 24 volt DC-signal, der kommer op fra PLC'en til 3x400 volt. Altså kontaktorerne er jo magnetbetjent kontakt, så når vi sætter 24 volt på, så aktiveres den, og så er der tændt for 3x400 volt ned til motoren. De 2 sidste, det er stjerne trekant. Der er også gensidig spærring på, fordi stjernen, den kortslutter sådan set alle 3 ledninger, og kobler vi så 3 faser ind samtidig med, så har vi en 3-faset kortslutning, og det kan godt blive lidt en voldsom oplevelse. Så der er også gensidig spærring. Grunden til, at vi kører med stjerner og trekant, det er fordi, når vi kommer op i lidt større motor, typisk omkring 7,5 kW, så kræver forsyningsselskabet, altså elværket, at vi skal lave en form for soft start af motoren. Stjerne trekanten, den gør simpelthen det, at motoren er koblet, som om den skulle køre ved 690 volt. Vi giver den 400 volt. Så har den ikke rigtig kræfter til at komme i gang, især når den er belastet af noget tungt. Der starter den langsommere op. Vi får ikke så stor startstrøm. Hakker vi den direkte i, så vil en motor tage cirka 8 gange normalstrøm. Den motor, vi anvender her, bruger omkring 20 ampere, så det vil egentlig være 160 ampere, den trækker fra nettet lige i opstarten. Det kan sagtens få lyset til at blinke lidt herinde. Vi reducerer startstrømmen til omkring
2 gange normal strøm ved hjælp af stjernetrekanten. Og gevinsten er jo her, at maskinen også bliver startet blidt op. Jeg kan egentlig godt forestille jer, at hvis drivtrumlen den bare bliver startet sådan, så bliver oversiden af båndet strukket ud som en elastik, fordi det tager simpelthen tid at få båndet op i omdrejningen. Ved vi starter den stille og roligt op, så overbelaster vi ikke båndet eller smadrer en gearkasse eller noget andet. Alternativ til stjernetrekant, jamen der er 2. Dels kunne man købe en softstart, en billig, simpel løsning. Den kan heller ikke hastighedsregulere, det kan stjernetrekanten heller ikke. Den kan bare skrue lige så stille op for spændingen, som motoren starter. Den mere professionelle løsning, det var selvfølgelig at købe en frekvensomformer. Fordi så ud over at vi kan bestemme, hvor lang tid vi skal tage motoren og starte op, så kan vi bagefter også regulere hastigheden på den. Men ved store motor, der er frekvensomformer også en lidt dyr løsning. Det sidste hernede, maksimalafbryderen, den beskytter jo både mod kortslutninger og mod overbelastninger. Så vi er primært nede og snakke omkring motoren. Sker der en kortslutning i kablet eller ude i selve motoren, det kunne være vand, eller motoren bliver overbelastet, fordi der er en, der har smidt for meget grus på, så vil maksimalafbryderen afbryde motoren, inden den bliver så varm, at den brænder af. Når vi sætter den i en stjernetrekant, så er der lige det finurlige, at vi har jo sat maksimalafbryder eller motorværen i den ene af de 2 ledningssæt, der går ud til motoren. Der kommer jo 3 fra hovedkontakteren og 3 fra stjernetrekanten. Derfor måler vi jo kun på en del af den strøm, der går derud. Og når vi arbejder med trefaset vekselstrøm, så skal vi dividere med kvadratrod 3. Det svarer til at gange med 0,57. Så det er sådan lige lidt mere end det halve strøm, der går ud, og det skal vi indstille maksimalt. Og grunden til, at vi gør det, jeg kunne jo sagtens have sat maksimalafbryderen foran kontaktoren og målt på den fulde strøm, men så vil motoren ikke være tilstrækkeligt beskyttet i den tid, den starter op i stjernen. Og der kan jeg altså godt nå at brænde motoren af, hvis der er noget galt. For der må motoren jo kun bruge i det her tilfælde omkring 12 ampere. Så er der jo herover vores trykluftdel. Vi har en dobbeltvirkende cylinder heroppe. Det vil sige, at der skal luft til både at køre ud og køre ind. En enkelt virkende cylinder, der er der en fjeder i, der skubber en retur. Det er en simpel cylinder, men ikke fordi den er væsentligt billigere. Det er bare lidt nemmere. Til gengæld så skal vi også bruge lufttryk til at overvinde fjederen, og den sidder jo i vej derhen, så det er oftest dobbeltvirkende cylinder. For at aktivere den, som både kan køre ud og ind, så har vi en 5.2 ventil, det vil sige, at den har 5 porte, en tilgang, 2 udluftinger og 2 slanger op til cylinderen. Den forkerte lukker. Ja. Det var så aflufter. Det der skulle da en 5.2. Ja, men vi har jo ikke det, vi gerne vil Du har have. da ikke nogen aflufter. Du har ikke nogen. Hold kæft, jeg skal bruge i den aflufter. Nej, det her det er så 5.2 ventiler begge to. De har 5 porte. Og 2 forskellige stillinger. Det vil ikke sige, at de kan jo er indstillet til at køre både ud og ind af cylinderen. Fordi når vi sætter tryk på den her port, så skal det luft, der står inde i den her del af cylinderen, jo kan komme ud og omvendt. For at kunne regulere cylinderens hastighed, så må man aldrig begynde bare at pille ved trykket, fordi så kan cylinderen jo ikke yde den kraft, den skal. Så der sætter man sådan en kontradrøvleventil ind. Jeg lærte faktisk den anden af, hvad det hedder på svensk også. Jeg har bare glemt. Så skal du lære det igen. Og det her, det er altså, det er noget af det, der får enhver sensor til at blive blød i knæene. Det er, at de husker at fortælle, når man vil bremse en cylinders hastighed,
så klemmer man slangen flad, altså bruger kontradrøvleventil på den side, hvor luften skal strømme ud. Ikke på den side, hvor det skal ind. Og det er fordi, vi vil sikre, i og med at vi klemmer slangen sammen, så tager det jo noget tid, inden der kommer tryk på bagsiden. Vi vil have den fulde kraft på cylinderen hele tiden, for ellers risikerer vi, hvis luften kommer så langsomt, at så kører den i en modstand, og så går den i stå, indtil den har bygget noget kraft op, at der er noget at komme lufttryk derind, og så pludselig, så kommer den. Vi har fuld kraft på cylinderen, altid vi har gjort på den måde. Og så vil vi selvfølgelig prøve at køre med den. Og så er der en fejlfindingsopgave, hvor jeg har pillet med en skruetrækker. Og så. Nej. Så er det fandme lidt. Altså, det. Er vi færdige? Ja.